Hej, vi har en masse cykelslanger her i vores klasse, som vi vil bruge på en slangebøsse. Og det får I at se nu. Den ene slange her er en cykelslange, og den anden er sådan en mountainbike-slange. Ja. Og så vil vi se, hvor lang det kan blive. Hvordan? Ja, vi står med den der, og de står med den der. Den forreste, det er en cykelslange, og den bagerste er en mountainbike-slange. Så kan I se forskellen på dem. Nu kan I se, hvor langt de kan blive nu. Og man kan se, at cykelslangen, det er den, der kan blive spredt mest ud, og mountainbike-slangen, den kan ikke blive bredt længere ud. Jeg skal lære koppen til slangebøssen. Sådan. Vi tager lidt gaffatape på for at montere det, og så man kan skyde. Og så vil vi se, om det kan holde, eller om det ikke kan holde. Men vi håber. Okay. Vi vil afprøve den allerførste, og så og vi har vores boldvælter derude, og klar. Så lang tid der. Nej, det var... Nu vil vi gerne prøve at demonstrere vores slangebøsse udenfor. Og så vil vi prøve at se, hvor langt den kan flyve. Sådan der. Hvor er den hen? Jeg vil prøve det. Sidste gang vi demonstrerede, der fløj den 10 meter, og nu vil jeg prøve at demonstrere den igen og se, hvor langt den kan flyve. Jeg kan ikke finde den. 20 meter. Jeg fløj kun 6. Fløj 6 meter. Her har vi en slangebøsse, som vi har prøvet at demonstrere i vores gymnastiksal og her udenfor. Og vi kunne jo bruge den til nogle aktiviteter, som vi kunne bruge i skolegården. Om vinteren kunne man lave nogle små snebolde, og så kunne man skyde en kamp. Og om sommeren, der kunne man binde den fast til træet, og så kunne man bruge den til vandballoner. Man kunne også bruge den til længdeskydning i skolegården. Jonas, har du nogle andre idéer? Jo, når 7. klasse her på Kongen Friskole, der skyder de vand efter lærerne, så kunne vi stille dem op ude, hvor de kunne putte nogle vandballoner i. Ude på græsplænen, og så kunne de bruge den og skyde lærerne.